I denne video om WordPress vil jeg vise, hvordan du indsætter et billede i din tekst. Om du laver et indlæg eller en side, gør ingen forskel. Metoden er den samme. Jeg vil bruge et indlæg som eksempel, så jeg starter med at finde mit indlæg ved at trykke på indlæg her. Nu kommer der en liste over indlæg på min side. Jeg har kun to, nemlig indlægget der hedder Hello World og indlægget der hedder Min første artikel. Jeg vil gerne have sat et billede ind i min første artikel, så jeg åbner det i editoren ved at holde musen henover og vælge Redigere. Nu placerer jeg kørseren i mit tekstfelt her, der hvor jeg gerne vil have indsat billedet, og det vælger jeg lige før min tekst. Når kørseren er placeret øh, rigtigt, så trykker jeg blot på Tilføj medier. Nu kan jeg enten gå i mediebiblioteket her og vælge et billede, der allerede er uploadet til min side. Eller jeg kan vælge upload filer for at hente et billede fra min computer. Jeg gør det sidste og trykker på vælg filer. Nu navigerer jeg hen til det ønskede foto på min computer, markerer billedet og trykker på åben. Når billedet er uploadet til mediebiblioteket, vil det ligge sammen med de andre billeder. Jeg kan nu vælge det ved at markere det med et flueben. Og til sidst trykke på indsæt i indlæg. Billedet er nu indsat i mit indlæg. Når billedet er indsat, er det vigtigt, at jeg trykker på opdatere, for at ændringerne i artiklen bliver gemt. Hvis du markerer et billede i indlægget, kommer der nogle funktioner til syne. De første fire her angiver, hvordan billedet skal placeres i forhold til teksten. Vælger du blyanten, kan du redigere i billedet, og for eksempel dreje det, eller spejlvende det. Du kan også skrive en, en billedtekst, eller ændre billedstørrelsen. Her kan du se et link til dit billede. Linket peger direkte ind i mediebiblioteket og kan i princippet bruges alle, der kender det. Endelig kan du også fjerne billedet fra artiklen ved at trykke på krydset her. Husk altid at trykke på opdater, når du har lavet ændringer, der skal gemmes. Læg også mærke til, at selvom du har fjernet et billede fra dit indlæg, ligger det stadig i mediebiblioteket. Det kan du se her. Hvis du klikker på det, kan du helt fjerne billedet fra din hjemmeside ved at trykke på slet permanent. Gør du det, er billedet helt væk, men også fra de sider, der stadig måtte linke til det. Så slet det kun, hvis du er helt sikker på, at det ikke bliver brugt et eller andet sted på dit site.